边的，你比你看。Okay, her du gerne skat. Super. Ja. Ja. Hans Simonsen, han bor her i Klintebjerg på Nordfyn i Danmark. Han bor virkelig, virkelig dejligt her. Har fredfyldt. Og det er Odense Fjord. Nå. Jeg har købt en gave til Hans over i Detroit. Fordi Hans var den første, der stillede op til en livsfortællingsfilm. Det kan jeg virkelig have tak for, nu hvor det er blevet så stort. Goddag, Hans. Goddag. Det var godt, Anna. Ja, velkommen begge to. Tak skal du have. Det er meget varmt, det er sgu koldt. Ja, det er ved at blive efterår. Ja. Jamen, du får lige venstre hånden her. Goddag, Hans. Ja, goddag. Godt at se dig. Ja. Jeg må godt lige filme lidt her, hvordan du bor, ikke også? Er det okay? Jo, det var sgu da godt. Eller? Nej, jeg kan nok mærke, det er blevet efterår. Ja, det går stærkt nu. Ja, det kan vi så. Jamen, kan, måske kan du lige tænde lyset her, Hans, så kan jeg bedre filme her i køkkenet. Ja, du kan bare tænde lyset. Den er der, ja. Sådan. Ja, det er jo en flot lyset. Ja. Det var så lidt, Hans. Den skulle du have, fordi at jeg er der virkelig, virkelig taknemmelig. Ja. Du er den første, der fik lavet en livsfortællingsfilm. Ja, det er mærkeligt. Ja. Lige var den første. Og det er jo det, der så også er blevet til live-tellings nu på engelsk, ikke også? Hvor jeg jo lige har været i... ja, først var jeg i British Columbia, ikke også? Over ved, blandt andet over Uwe Åse, din bror og svigerinde. Ja. Og så har jeg så lige været i New York og Toronto og, og Detroit. Ja. Så, så den trøje, jeg har købt til dig, Hans, det er over for den by, der hedder Detroit. Du ved, hvor de har lavet biler. Nå, i massevis. Ja, vel. Sved du frakken lidt? Yeah. Ja, det er jo min skønne datter Anna, der er lige med. Hvorfor filmer du mig? Nå, bare lige fordi. Okay, jamen jeg kan lige filme lidt ind i stuen, så kan vi måske lige... Ja, det må da godt. Du ja. Du kan bare lige jakken ind på min seng. Så.
Ja. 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 Ja.
hun er Rose og Jørgen. Ja. Jeg er Oves nevø, din bror Oves nevø. Ja, min søster jo, Janne. Ja, undskyld, ja. Også ja. Det, ja. Ja, ja. Ja. Men du, vi skulle jo køre SAS Husvæg, hvor det er 500 eller 700 kilometer jo. Og det var tælerne, så blev Ingrid sgu dårlig på den lange tur. Nå, ja, I skulle køre ned fra Vancouver, ikke også? Og så ja. Op til, hvor de boede. Ja, og ja. Det var tælerne, jeg synes, han sagde, hvor det er 600 eller 700 kilometer. Ja. Ja, det skal nok passe. Og vi kørte 120, du. Og så sagde vi røg over træbroer og sådan noget. Og så vil Dan sige, der var langt ned. Så sagde jeg, du kører sgu for stærkt over. Hvad nu, hvis det ene dæk eksploderer? Så er du død. Ja, det tror jeg på, hvis jeg var faldet ned i den slukken der. Ja. Ja. Og så kom vi så endelig derover. Og det var så, det var jo sådan en vej, du ved, der gik opad og opad og opad. Når det regnede, så kunne de næsten ikke komme op. Nej. Sådan var det, så højt var det oppe. Ja, det var oppe sådan et bjerg, var det ikke det? Det var helt oppe på toppen af ja. Et bjerg der. Ja. Men jeg havde jo mange tønder lande deroppe jo. Ja. En stor græsklæde. Ja, han er også skov også. Jo. Jeg mener, han sagde, at han havde 1000 tønder lande over. Hold da fast. Ja. Han skovede jo 4 store lastbilfulde hver dag. Eller... Hver vinter? Ja. Det var cirka 40 tons, der var på hver. Ja. Det var nogle mægtige biler. Så det var det, han levede af, Ove, også? Det var ja, at sælge træ? Det var det, han levede af. Ja. Men ved du hvad? Jeg tænkte nemlig, ved vi kom derop, det var jo en træhytte jo. Der var både fjernsyn og fryser og det hele. Det var fantastisk. Ved du hvad? Ham og Jørgen, de har selv installeret elektricitet. Det var fantastisk. Ja. Ja, hans nevø, Jørgen. Ja. Ja. De var dælerne, hvor dygtige. Det er en stor tavle, har jeg installeret der, de har jorden, og de har sat pæle op med strøm til de forskellige steder.
Ja. Jeg havde værksted, hvor jeg havde både svejsapparat og det hele dernede. Jeg havde sgu det hele. Jamen, det er da fantastisk. Så havde jeg tre biler. Okay. Der stod en oppe i skoven. Så sagde han, der kan da ikke køre, hvis der stod der en 4-5 år. Jo, hvorfor skulle der ikke det? Så gik han ned for at have et par traktorer. Nå. Så tog jeg batteriet der og satte i der store, det var en stor Chevrolet. Og satte den lige, og lige startede tre gange, så gik. Er det rigtigt? Ja. Så sagde jeg, sætte jeg op og kører ind, ikke bare køre rundt herover, så det, jeg skal skudte op i den. Så det var lige far der rundt i den. Ja, jamen, så, det var da en fantastisk tur, du havde der, Hans. Jamen, de har hit en lille folkemotor op i skoven. Nå. Og det ved, hvor længe der er. Men de rustede ikke så meget deroppe. Nej. Så har de skulle reparere der en folkemotor der i hjørnet og så. Nå. Og ude. Jamen, Og der brugte de til at lave strøm med. Åh, ja. Og de havde jo sådan, der havde sådan fem, du ved, store batterier. Ja. Og når det blev fyldt op med strøm, så kunne der en lille motor, der kunne gå to gange om dagen. Nå, så var der strøm til. Der er strøm til det hele. Ja, for det var jo langt pokker i vold. Ude bagved og op bagved. Det var jo op på et bjerg. Ah, der var et menneske i 10 km omkreds. Nej. Hvis du holder et menneske. Jamen, hvordan sov I, sagde du derovre? Vi havde, Mova havde bygget en stor barak derovre. Ja. Men at vi kunne ligge tre værelser i, mm-hmm. at vi sov i om natten. Ja. Jo. Men kunne du holde varmen så? Nej, jeg kunne sgu da holde varmen. Jo. Nej, for det er jo koldt om natten derovre. Åh, det var talt, det var koldt derovre. Det skal jeg sgu lov for. Men fandt du af noget, så fik du fat i noget mere tøj eller noget? Ja, jeg fik sgu noget lave råbog, så ved ham. Ja, ved Ove. Ja, så jeg det lidt. Ja. Jamen hvad så? Så jeg noget dyr derovre, eller noget, eller? Nej, det er mærkeligt, ved du, jeg så ikke en fugl, du. Nå. Det var på morgenen, jeg sagde, det er mærkeligt, Ove, der er ingen fugl. Nej, det kan da ikke være. Ægjerne tager alle ægene. Nå, ægjerne. Ja. Åh, ja. De to ægene. Jo. Men du så mange ægjerne så derovre? Ja, det var så mærkeligt, for så kørte der vores en tur ud, jo. Ja. Og så kunne vi kigge. Et panorama, du, lige så langt som din øje kunne strække. Store græsletter og træer og der ja. Var det over der. Og ikke et menneske, du. Nej, det er utroligt. Ja, det er utroligt. Men jeg ved virkelig, at når vi kørte op fra ham af, så skulle ned i byen. Ja. Det tryk sgu på mine ører. Så meget forskel var der? Ja, det var der. Det er jo alligevel utroligt. Ja, det var sgu så stor forskel. Hvad sagde din kone til det? Kunne hun lige være derovre? Hvad? Kunne Ingrid lige være derovre? Ja, for søren da. Mm. Det var godt, hun fik den tur. Ja. Ja. Jamen, det var vel første gang, du var rigtig ude at rejse, var det ikke det, Hans? Jo, det er første gang, vi har været rigtig ude at rejse. Ja, og vel også op at flyve, det var vel også første gang? Ja, det var første gang. Ja. Kunne du lide det så? Kunne du lide at flyve? Ja, det gjorde mig ikke noget. Nej. Men det er trygt for mit øre ved at komme ned. Ja. Men ved vi skulle hjem, og det var så pudset for så skulle vi jo en eller anden store fluehal der. Ja. Og vi var kommet hen, og så sagde vi, jamen det er sømme der, og vi skal være, og vi skal hjem. Og så tilfældigvis, så kom der sgu en mand forbi, mm-hmm. og han kunne dansk. Nå. Så sagde vi, ja, vi skal se om hjem, og vi skal bare lige have dem til at lukke dørene op. Og ej, det er ikke her, så det helt oppe i den anden ende. Nå. Nej, så kan det være, at vi fik travlt og kom forbi de to piger, der stod ved skranken, og så siger han min bror, Ulo, jamen, vi er brugelingsager. Og ved du hvad, så er der unge pige der, hun grinte så, at hun faktisk havde på guld. Altså, hun var forkert. Og så siger han, Ulo, altså, det vil jeg finde mig i, nu klager jeg til flusertravlen. Og det var så for sjov, jo. Så da vi kom derop og skulle være, så piloterne de strækkede. Nå. Ah, for pokker da, vi var sgu mange derop, for der var mange danskere. Så gik der et par timer, så lige pludselig fik vi
Nu flyver de. Så er det med at komme op i maskinerne. Ja. Og så startede vi der, men så fløj vi lige direkte til København. Okay. Uden at stoppe. Fra Vancouver. Uden stop, ja. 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 Men det var så sjovt virkelig. Ved du, var halvmørk, og så kom vi, så begyndte det jo lysende, og så kom vi i dagslys. Når vi mistede den hele dag. Det er lidt mærkeligt. Det var pludselig, så blev det var det halvmørk mere, det gav rigtig mørkt, så blev det pludselig lyst. Så sagde ham piloten, vi hørte i højtaler, ja, vi er oppe i 45 graders frost. Så vi har dævet nede ved højlummet. Det er utroligt. Ja. Jamen, det må have været en kæmpe oplevelse for jer, Hans. Jamen, det var det også. Det var, vi sidder jo godt. Nej. Lige foran vores et lærer, så er det der det næste serie. Ja. Vi sidder for samme krogen. Det gør vi. Jamen, jamen, det er da jo spændende, Hans. Kan du ikke fortælle lidt mere om, så, altså, I så ikke rigtig ulv, var der ikke noget med en ulv eller sådan noget? Ja, jo, ulv. Ja, så kom der jo de her bjørn med to unger. Nå. Ja. Og så sagde han sådan som herfra, så ned til stranden. Mm. Så sagde han, hvorfor nu skal I ikke gå tættere, for lige pludselig, så kommer hun som et lyn. Nu hun har de to unger der. Og Viggo's Ove har jo også sådan et fotografiapparat, der har to levende billeder. Ja. Han tog også en masse billeder med igen. Ja, Ove nede fra Langeland, ikke også? Nej, Ove. Nå. Kurt. Nå, ja. Ja, de var også med, ja. Har film af David med nogle mange billeder. Ja. Ja, det skal jeg love. Ja. Jamen, var det ikke noget med, at Ove forsøgte at få ramt på et eller andet dyr, der var lidt for tæt på? Nej. Jo, var det ikke noget med, var det ikke en ulv eller noget, han skød efter Ove? Jo, men han fik det, ikke? Nej, men kan du ikke fortælle, hvad det var, der skete? Jamen, der skete lidt noget med det. Nej, det ved jeg godt, men det var, altså, der var jo en grund til, at han skød efter den. Ja, nej, det var fordi, han skulle lige vise, at han kunne skyde nu. Nå. Man har fortalt i grad, at jeg har boet jo alene i flere år deroppe. Ja. Jeg har været hjemme og lukket. Jeg havde jo sådan en dør med to halvår, og du blev op, og så stod der lige store bjørn. Hold da fast. Det kan være så, og jeg fik lukket det igen. Jo. Og der har jeg flere skyvåben. Ja. Det ved du meget mere. Nej, nu bor han jo ikke op på bjerget mere, nu bor han jo ned ved vejen. Der er jo også ulve, og der er ulve, der er bjergpumaer, og der er jo også bjørne selvfølgelig. Ja. Da jeg lige var derovre at lave de her livsfortællingsfilm, jamen der var jo bjørnelort over alle i deres have. Ja, men har lavet jo billigt med, hvad varme han gik. Mm-hmm. Ja, det var jo gratis, så hun jo bare træerne om, og så tog de i ovnen. Ja. Der havde jeg sådan et stort baghus, hvor han stod lige og kløvet brænd. Ja. Så, men ved du hvad, de har jo gjort sådan ordre derovre som vores jo. Nå. Det var sådan nogle store, og det var meget større end vores rotter. Nå. Vi plættede den ud. Fy for pokker da. Jamen, så er der en stor kat der. I morgen, vi kom op det år, der var blå over det hele. Nå. Der har han dæller med at tage et par stykker af kat der. Okay. Ja. Ja, det var sgu nogle store dyr, det der. Jeg har aldrig set den før. Puha. Nå. Jamen Hans, det er jo sådan noget, du siger. Jamen, hvornår var det så? Jo, var det år så? Det har været i slutningen af 80'erne, måske i midten af 80'erne. Ja, jeg var 67. Ja. Så kunne vi jo næsten regne det ud. Ja. Så det er så, det må være en 25 år siden. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Omkring 90 der, ja. Ja. Det må det være. Er der mere, du kan huske derovre fra, Hans? Sådan en god oplevelse på den tur? Nej, eller andet, han var sgu flink til at køre os ud. Vi var ude at sige, at det her reservater var det her store og store, hvor du ved, med det her kalkstens... Jamen, når du siger reservaterne, det var det ude, indianerne kom fra? Jamen, der var vi over ja. Ved indianerne, og han kørte os derover. Han sagde jo, at han kunne lide indianerne, fordi jeg skulle så dumme det, sådan. Ja. Ja. Giver der lavende også? Nej. Nej. Nej, det her er sådan en god tur. Det skal jeg sgu lov for. Jamen, du har vel ikke været på sådan en stor rejse siden, har du det? Du har vel heller ikke været på sådan en stor rejse igen siden? Nej, jeg har slet rejst siden. Nej.
Nej. Men det var vel et eller andet sted, så det var vel, det var første gang, du var oppe at flyve, ikke også? Ja. Og det var også sidste gang, var det ikke det? Jo. Ja. Nej, Ingrid, hun blev dårligere og dårligere igennem årene. Mm. Og vi havde jo ellers flere venner jo, mm-hmm. men hun blev sådan, hun ville have nogen at komme nej, besøge. Det var det hendes venner mere. Nej, det. Og så gik det jo over mig, for jeg vil gerne være sammen med dem. Jo. Selvfølgelig. Så kunne vi da gerne se til dem, så nej, til vi hun. Nej. Ej, jeg godt husker, hun fik det sværere og sværere til sidst, da hun... Åh, hun lægger på godt tæt de sidste 3-4 år. De sidste 3 år, hun levede, det var med så. Nej. Og jeg fik ikke noget hjælp af kommunen nu der. Nej. Det blev så krasende hård. Du kan tænke, at det blev... Ja, forresten, vi har jo lige haft oversvømmelse. Har I det? Ja, her for 8 år. Det har været, mens jeg var i Canada i USA, så? Ja, ja. Nå. Ove har kommet og sat sandsæk for alle mine dør. Hvad for en Ove? Hvor var det? Vores Ove. Nå. Eller Leif. Ja, Leif. Ja, så er jeg med, ja. Ja. Din søn Leif. Og der er sket heldigvis et noget. Nej. Det vil kulminere 9:30. Og jeg var spændt, og jeg lyste ud med lommelygten. Og hele der, hun har sat sandsækker for alle dine døre og vinduer. Men vi nåede sgu at slagte af skrækken. Oh, fantastisk. Det var godt. Det var godt, Hans, for det er jo næsten ikke, du har jo... Du de har sagde, der skulle sige til 1,80 meter. Ja, 1,80 meter, ikke også? Ja. Over daglig vandet. Men det nåede ikke at komme mere på 1,50 meter. Okay. Så vi lige nåede der, før det gik over dernede. Så der var vi heldige.